Kunne du forestille dig at spise, sove og bo sammen med alle dine klassekammerater i et helt år? Hvis ikke, så er det nok fordi du ikke har været på efterskole. Men nu kan du få en lille bid af stemningen og besøgt den rytmiske efterskole i Boring. Jeg hedder Anton, og går i 10. A her på den rytmiske efterskole i Boring. Jeg hedder Olivia, og jeg er 15 år, og jeg går i 9. X på den rytmiske efterskole i Boring. Det, der faktisk fik mig til at vælge efterskole, var, at jeg før i år har været rimelig sådan, som at sige, ikke socialt handicappet, men jeg har ikke været særlig god til at sådan komme ud og sige, altså være sådan god til at møde fremmede mennesker. Så det var lidt for at provokere mig selv, at jeg sådan først og fremmest valgte at tage på efterskole. Den her efterskole valgte jeg, fordi det netop var en musikefterskole. Jeg havde egentlig sådan tænkt, at jeg ville på efterskole i 10. klasse, fordi det havde min storsøster også været. Og så måtte det godt være noget musik og sang og teater og sådan noget, for det synes jeg var helt sjovt. Så ville jeg på efterskole i 10. for det tænkte jeg, det er det, man gør. Men jeg gik i en klasse, hvor jeg var lidt træt af at gå der og sådan noget. Og så fandt jeg sådan ud af, man kunne også godt i 9. Og så havde jeg lige pludselig lidt travlt, og så var, det sådan, så var jeg herover, og så følte jeg bare, at her skal jeg gå. Og så Malene Laursen, og jeg går på producerlinjen. Jeg hedder Alberte, og jeg går på producerlinjen her på den rytmiske efterskole. Vi laver mange forskellige ting. Altså, mest så er vi sådan noget. I starten der havde vi noget med noget sang, hvordan man lavede sådan, altså hvordan sang var opbygget. Og så lærer vi bare sådan generelt at bruge hele studiet herovre, og sådan de forskellige altså, ting, og hvordan man indspiller og sådan noget. Jeg synes, det er sjovt at indspille, fordi man sådan kan gøre noget for andre, som de synes er fedt. Altså, de elsker jo at spille. Og så kunne opfylde deres krav og ønsker om at få noget indspillet. Det kunne jeg godt tænke mig. Og så da jeg startede, der var meget tvivl om jeg ville på sanglinje, eller på rytmisk linje, eller på producerlinje. Fordi at jeg har sådan spillet lidt guitar, og jeg er også sanger. Men så synes jeg alligevel, at producerlinje var lidt mere spændende, fordi at det var der, man kunne lære noget, altså, som man ikke kunne lære andre steder. Jeg hedder Jacob. Jeg underviser i alt, hvad der minder om musik her på skolen. Det vil sige samspil. Jeg har producerlinjen. Jeg har musik. Jeg hedder Kausi og arbejder som efterskolelærer til daglig. Jeg hedder Tina, og jeg underviser i musik. Jeg er ansat på det, der hedder sanglinjen, hvor jeg har alle sangerne på årgangen, og så har jeg fælleskoret, og jeg har sammenspil, og forfatterværksted og solosang. Jamen, min motivation det er jo musik, fordi at jeg lever musik, jeg spiser musik, jeg er altid i forbindelse med et eller andet, der har med musik at gøre. Jeg er selv udøvende musiker, og det giver mig den der ild, og altså den der ild, jeg brænder så meget for det, at jeg er nødt til at og beskæftige mig med det hele tiden. Og derfor er det ikke, jeg betragter det ikke så meget som et arbejde, som jeg ville gøre, hvis jeg lavede alt muligt andet. Så motivationen er jo bare musik. Jeg synes, det som driver mig rigtig meget, det er det, man får tilbage. Både af de nuværende elever, men også af dem, som har gået her. Altså når man ligesom, når folk de vender tilbage og siger, åh, du lærte mig det og det, og det var rigtig fedt. Altså den der sådan fornemmelse af, at man kan være med til at præge og hjælpe og støtte unge mennesker ud i et karrierevalg eller et livsvalg, som måske er anderledes, end da de startede, synes jeg, at det er det, der driver. Ja.
Altså, hvis man brænder for musik, jamen, så kom der jo fra børn og fyr det af. Altså, det, muligheden er mange lige pludselig. Når man så mødes alle de her mennesker med en fælles interesse, nemlig musikken, som jo er så alsidig og er så stor, og som har så mange facetter, jamen, så er det kun fedt, for det, så får man jo bare udvidet sin horisont endnu mere. For det er netop møder lige fra dubstep til Mozart, ikke? I kan naturligvis læse mere om den rytmiske efterskole i Borring på deres hjemmeside. Adressen er rytmiskefterskole.dk.